YouTube. Jeg har tænkt at spille lidt survival games alene. Vi er lige præcis inde, og ja, så ved jeg ikke, hvad der skal ske. Ja, men vi skal gå i gang. Der var nogen, der missede stensvær, Emil. Sorry. Shit, det var dig. Der er en stensvær mere. Help me. Nej, væk. Nå, du har stensvær. 2 diamonds. Jeg har 2. Hvem får diamonds over det? Det vil jeg det. Jeg er ligeglad. Bare tag det, Emil. Jeg missede desværre en stik. Der skulle der en. Jeg får en sko. Ja. Jeg har også et par bukser til dig. Okay. Det her, det bliver allerede suverænt. Ja, det går bedre med de 2 andre runder til sammen. Ja. Vi har lige prøvet at optage noget, men det lykkedes så ikke. Vi gad ikke, når det kun blev et halv minut. Ja, på grund af, at der var 2 af dem havde hack. Ja, så. Ja, hvordan er det faktisk? Hey, Emil! Prøv at komme med mig. Der er måske en stik herhen. Fuck. Fuck. Oh my god. Klar det. Der er en chest herhen. Der er sgu en stik. Der er der heller ikke færdigt. Hvordan får man det? Der er en ovn. Ja. Jeg har noget kul. Har du noget stik med? Nej, noget der skal stik. Grilles. Emil, har du ikke noget der skal grilles? Den chest har jeg taget med. Er der en på vej? Sæt kul i. Så har vi sgu også lidt løs. Der er en på vej over. Emil, lad som om du ikke har noget, okay? Jeg tager alt mit armor af. For til at være mere sikker. Lol. Hvordan kunne han undgå at dø? Nå, du var heldig, at han ikke havde en stik, Emil. Så havde det været brændt. Der er diamond! Skynd dig, ilden er snart færdig. Nå, men havde du... Der er stigt svinkotelet. Der er du stigt svinkotelet. Svinekotelet! Så er det bare ved handen, vi kommer tilbage, Emil. Ja. Det er så nok lidt sværere end at komme herhen. Yes! Jeg klarer det. Oh my god! Jeg skal bare have god timing. Kom så. Ja! Du har klaret det! Yes! Der er sgu da en derinde. Han er ved at craft. Han har craftet et jernsværd. Nu løber han et sted hen, hvor der er lava. Og ild. Vent. Vi skal se nu. Så Emil. Væk. Yes. Havde han en stik? Yep. 60 sekunder til kasten hold. Fuck, den her runde er gået hurtigt. Hvis vi ikke havde til Diamond Sword, så havde jeg til Diamond Sword mere. Fuck, det er ikke engang halvvejs for at blive nat, det er ej. Der er ham den shit! Han er fuld iron armor! Og han har ikke engang et våben. Jeg tror i hvert fald ikke, han har et våben. Ellers er han ikke frygtet som en lille pige. Okay, så... Snyd! Du fik alt det gode armor! Kom, her.
Skal vi PvP? Igen. Jamen, så okay, vi mister alligevel ikke pointene, gør vi? Mister vi pointe er ikke at PvP? Eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Og nej, så er vi jo ikke døde og mister vi pointene. Jo, vi kan tage en håndfight. Okay. Ingen våben på sig, Emil. Ingen våben. Nej, jeg gør sådan. Nå. Sådan der. Så slår jeg. En, to, tre. Du skal virkelig dø, du skal, Emil. Jeg hader dig overalt på jorden. I hvert fald i det her tilfælde. Shit! Vi kan bare ikke ramme hinanden. Nej, du står stille, og jeg har hoppet rundt. Jeg vil have noget bedre at slå med. En svamp. Jeg slår dig med 4 svampe. Eller jeg vil slå dig med en lighter. Så jeg slår med en vandmelon. Vent. Jeg slår dig med en stik kylling. Eller nej, jeg vil slå dig med golden apples. Fuck, lynet kommer! Ah! Så står vi herinde og fighter. Jeg slår dig væk! Jeg slår dig væk! Shit, 3 sekunder, Emil. Har du et stykke jern og en stik? Jeg har ingen stik, og jeg har 2 stykker jern. Hvorfor det? Giv mig en. Hvorfor? Derfor. Hvorfor? Sådan du kan lave iron sko. Nej, det har jeg. Nå, men hvorfor? Giv mig et stykke jern. Hvorfor? Har du 2 stik? Nej. Hvorfor vil du have til? Fuck, er du gammel? Nej! Nej, det er stå! Fuck! Jeg på. Au! Væk! Nej! Nej, hvad sker der for, I altid vinder? Nej! Nå, men vi ses, YouTube. Ses. Fuck,